Godmorgen, yeah! Så ruller hundene. Nå, godmorgen og velkommen til endnu en ny dag i Alberts liv. Alberts daily vlog, hvor det crazy! Ej, jeg er kommet hjem med fly, og jeg har fået sovet ud, fordi jeg fik kun sovet 2 timer i går. Ej, 3 timer, eller forårs. Efter Nilses fest om natten fik jeg kun sovet 3 timer. Men lige nu der er hjemme hos mig selv, og her er så lækkert. Vi hygger, og hunden er her. Dem skal jeg nok ud og gå med senere. Der er rigtig mange, der skriver, fordi at jeg tit filmer min hunde på Snapchat. Albert, du er et rigtig hundemenneske, og du elsker din hunde. Og det gør jeg ikke. Ej, det gør jeg. Yeah! Hej, Belle. Belle, hun er 9 år, og Coco er 1,5. Ej, Coco, ikke min hat. De skal ud og walk senere. Jeg må ikke sige det danske ord G-O, fordi så ved de, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad jeg skal i dag. Jeg skal ud og gå lidt med hundene. Så skal jeg få klippet daily vlog. Ja. Og så skal jeg lige lave noget morgenmad. Skal vi ikke lige lave noget morgenmad først? Jo. Hvad er der? Hvad tager vi? Yes. Sådan er morgenmad. Det er fandme det bedste ved ikke at gå i skole. Det er bare, du kan lave lige hvad du vil. Og du kan lave morgenmad, som du vil. Ej, hey. Jeg driller. Selvfølgelig skal jeg ikke det. Jeg skal lige have en ordentlig morgenmad. Ej, så er vi der, mand. Bacon. Og bacon, det er bare det bedste om morgenstunden. Så fik jeg lavet det, mand. Men det blev lidt malplaceret, så det er ikke et Instagram-billede værdigt i dag. Vel, Bella? Det bliver ikke et Instagram-billede. Bella, hun er alle de steder, hvor der er mad. Hvis jeg også satte mig her uden mad, havde hun ikke gået med. Ja, yeah, skal der have en lille en? Her. Kigger Coco. Coco, hun skal ikke. Nå. Men det er sgu dejligt at sidde udenfor, fordi sommeren den er så varm og dejlig, og blomster i baggrunden og lækkert. Det kunne godt være, at jeg skulle sætte mig ud i solen, men jeg tror, det er for varmt. I kan se, der er lige sådan en plet sol der. Kan I høre det? Jeg smasker rigtig meget, og jeg er ligeglad. I kan skrive alt, hvad I vil. Jeg er så ligeglad. Og jeg håber også, I har en god dag. I kan eventuelt lige skrive, hvad I har lavet i går, eller hvad I laver i dag nede i kommentarfeltet. Det er så hyggeligt. Så sidder jeg lige og klipper videoen fra i går med. Det med Niels og med Armin og alle. Ej, det var virkelig, det var alt for hyggeligt at være der. Og jeg sang jo første sang for Niels. Jeg tror, at den blev et hit. Altså, skal vi lige spille den hurtigt? Skal vi lige spille Niels' sang? Så er vi der, mand. Niels, du lækker, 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 lækker. Niels, du lækker, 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 lækker. Så der første gang. Prøv at, jeg kan ikke huske den. Men jeg kan huske. Niels, du lækker, lækker, lækker. Prøv at, I skal bare skrive i kommentarfeltet, hvis det skal udgives som en rigtig sang. Så kommer den ud, og så til Niels, og alle står der. Niels, du lækker, lækker. Nej, det var i hvert fald rigtig grinerne at spille for Niels. Folk blev glade. Uhadada, 13.200. Kæft for det lækkert, mand. Så er jeg blevet færdig med rockklip. Jeg mangler lidt musik og sådan noget. Og videoen, den er kommet op på 13 minutter. Det er en vild lang vlog. Men jeg tror også, det er fordi, jeg filmer så meget. Jeg tror allerede, jeg har filmet meget i dag, og klokken, den er kun 12. Hun er, skal vi på tur. Kom så. Ja, udgetur. I kan se, når man siger ordet gå tur, så går de helt amok. Jeg går ud og går med dem nu. Man bliver altså så træt af at sidde inde. Jeg sidder siden kl. 10 og redigerer til nu, og klokken er altså 2, ikke? Så bliver man træt. Så er det godt, man lige kan komme lidt ud i solen og gå med hundene, fordi det er dejligt vejr. Det er lækkert vejr. Det er så lækkert. Så fik jeg også lige skrevet med min kammerat Nilas om, at vi skal mødes senere. Så jeg skal ned i byen her kl. 4 og mødes med ham. Bliver det lækkert, Bella? Bella er min yndlingshund. Ej, Coco er også min yndlingshund. De er begge to mine yndlingshunde. Se her, Coco. Og så hun efter den. Ej, det er så dejligt med hunden. Men hey, jeg så faktisk, der var en på den første vlog, der skrev, at Albert, skal du ikke snart have bedre kamera, sådan noget, du går bare og filmer med iPhone? Jo, selvfølgelig skal jeg da have mig et bedre vloggenkamera. Jeg har skrevet lidt rundt med nogle YouTubere og sådan noget, hvad jeg skulle have, og hvad der var godt og sådan noget. Så jeg bestemt, hvilket det skal være. Jeg skal bare Elgiganten og købe det. Det bliver sgu en af de kommende dage, jeg lige får gjort det. Og så bliver det bedre vlogs. Men iPhone filmer faktisk ret godt. Altså, jeg vil sige, det er god kvalitet. Synes ikke også, det er fint nok, men der skal bedre. Men iPhone er også fint nok. Var billig. Var billig. Altså, underligt bare at gå og filme sine dyr. Men Albert, det er jo også underligt bare at gå over og filme mennesker. Nej, fordi dyr er noget andet. Så ligger vi her. Ej, jeg er så sygt træt efter festen i går. Det er helt vildt. Altså, jeg er så træt. Men jeg tror også, det kommer til at være lidt svært med det her vlogge noget for mig. Fordi jeg er sådan en type, når jeg filmer, så vil jeg gerne have, at der skal være gang i den. I vil korte klip. Det skal være sjovt hele tiden. Der skal ske noget. Så det har gjort, at jeg begyndte at få sådan en slags rolle på, hvor der hele tiden skal være gang i den, og der skal ske noget. Hundene der, og jeg snakker med mennesker og sådan noget. For eksempel alle mine ferievlogs, der er der også hele tiden gang i den, og der sker ting og sager og sådan noget. Men derfor er jeg også bare vildt bange for at lave sådan noget her. Fordi
fordi jeg ved ikke, om jeg overhovedet kan lide det, eller om jeg synes, det er pisse kedeligt, om det er overhovedet sjovt. Jeg tror, hvis jeg skulle sidde og kigge på det her, ville jeg ikke selv føle, det var sjovt at kigge på en gut, der går og snakker. Men lige så snart der kommer musik på, der er gang i den, jeg snakker med mennesker hele tiden, hundene, jeg er lidt mere op og gear, og der er hele tiden gang i den, så føler jeg, at det bliver lidt sjovere at kigge på. Men det bliver også bare, altså det bliver svært for mig at køre sådan hele tiden, hvis jeg skal vlogge næsten hver dag. Derfor så nogle gange, så bliver det altså også bare stille og roligt, fordi vi har sgu alle sammen forskellige sider, og jeg har sgu også bare sådan en side, hvor jeg er bare en helt normal gut, der bare slapper af, og jeg prøver egentlig bare at underholde jer. Men jeg elsker jer, det skal I bare vide, og jeg elsker at vlogge. Jeg er jo også en gut med gang i, men jeg har også bare nogle sider, hvor jeg, for eksempel nu, hvor jeg bare går og hygger med hunden og er lidt mere fredfuld, og bare, der bliver sgu bare slappet lidt af og tænkt og sådan noget, hvor, altså I skal bare vide, jeg er ikke en gut, der hele tiden er, ja, og hunde, og nej, og hvad sker, huha, der er Bella, og altså jeg skal også bare slappe lidt af, og det håber jeg sgu, I kan leve med, fordi jeg elsker sgu jer, og jeg elsker at vlogge og det hele. Så drengene der. Der er Nico. Og Nico. Kæft, det er et godt billede der. Bare stiller lidt over. Så sætter jeg mig over til Nico. Er vi der, Nico? Ja, det her, det er Bærs kammerat. Bærs kammerat. Hvad er det for en cykel, du har, Nicolaj? Det ved jeg ikke. Den er ret god. Det er den gode cykel. Ja. Er det sit billede? Hvad er det, I siger, drenge? Hvis I siger det for likes. Vi skal lave en video, hvor vi skal ud sejle. Kan vi lave en video, hvor vi skal ud sejle? Sammen med Simon. Det tænker jeg. Skal vi? Okay, så like, hvis I gerne vil have en video, hvor mig og Bær og Nico, vi er ude at sejle. Eller skal det være uden Nico, Bær? Det bliver nok bare mig og Bær, Nico. Så hvis mig og Bær, vi skal ud og sejle. Sorry, Nico. Men hey, jeg tager ned og sammen med Nilas nu. Vi skal på Kronborg og Café og alt muligt. Og så skal jeg også ud og køre med min gode kammerat, B.S. senere. Men det kan I se i morgen i næste vlog. Ellers bliver den her vlog alt for lang. Så håber jeg stadig, I kan lide den her kanal. Og bare abonnere og like og subscribe. Og håber, det er ordentligt nogle gange, jeg deler vlogsene op, så det ikke bliver alt for lang. Så den her, den bliver nok på 6-7 minutter. Og så kommer der også en 6-7 minutter for noget, jeg laver senere. Bare så det ikke bliver så lange. Og det kan vi godt lide. Så separerer vi dem lidt. Men tak fordi I så med. Vi ses. Hej!